Det har godt nok været en lille smule travl dag. Eller det har det egentlig ikke. Der har bare været mange ting. Vi har også været i hundeskrum med Marley og sådan noget. Men jeg kan se, som jeg ser, så kommer Gordon, vores Marley spoonmad om 51 minutter. Jeg skulle egentlig have haft en lang tur på en time og halvanden time, en time og 40. Det når jeg ikke, så jeg tænker, jeg løber lidt rundt i nærområdet i 50 minutter, og så får jeg det bedste ud af det. Det er også fint nok, altså jeg skal ned og race i næste weekend, så det er ikke fordi, jeg skal have synderligt mange kilometer. Jeg skal egentlig bare ligge omkring de 50, det når jeg så ikke i den her uge. Men uanset hvad, så er en lille løbetur bedre end ingen løbetur. Okay, GPS'en er allerede klar. I dag der løber jeg i tempo, egentlig fordi jeg skulle have løbet langt, men det skal jeg jo ikke nu, så nu bliver det bare sådan en lille hyggetur. Og man kan sige, så kan det være, at jeres næste spørger mig, Jonas, hvorfor løber du en temposko på en lang tur? Og det simple svar på det spørgsmål er simpelthen bare, at pasformen af skoen, altså den sidder afsindig godt på min fod. Jeg løber rigtig, rigtig, rigtig godt i den her sko, så om det er en decideret temposko, det er jeg sådan set ligeglad med. Fordi at jeg kan mærke, at den sidder godt, jeg løber godt i den, jeg lander godt i den, god fart. Altså, hvorfor skulle jeg så ikke løbe i den, selvom det er en rolig tur? Jeg kan godt lide, at stakhøjden på skoen er ret høj. Jeg kan mærke, at den absorberer lidt af alle de modbydelige stød. Og nu siger den strømbesparelse, så det kan være, at jeg skulle løbe afsted. Så det bliver bare en rolig tur i nærområdet. Jeg tror, jeg holder mig inden for en radius af cirka 1,5 kilometer, så det bliver nok at løbe lidt i ring i dag, men det er lidt irriterende, at de ikke kan stille det ud for en opgang. Så kører de bare igen, og så får man ikke sin vare. Det er sådan lidt, det er sgu lidt dårlig stil, eller dårlig service hedder det, men heldigvis kun en gang om ugen. Så kom vi ned til Damhus Søen. Jeg tror, at planen er, at vi tager Damhus Søen rundt, så laver vi nogle strides. Så har det været en god træning i dag. Ej, hvor er det sådan, jeg har svedt så meget. Det er sindssygt varmt. Jeg har godt bare taget en tanser på langærmet. Det er alt for varmt. Men det er også 16 grader. Det er helt sindssygt. Hele ugen har det bare været 0 grader, så er det pludselig så skifter det bare fuldstændig. Men vi løber stadig. I kan også se, at der er ingen vind overhovedet. Vi har haft 6 små intervaller, ryg af 30-40 sekunders varighed. Og jeg har ingen idé om, hvor hurtigt det løbet. Men som vi kan se her, så har vi stadig 37 minutter at løbe på. Så vi tager en lille omvej. Så vi ikke skal løbe alt for meget i ring. Vi har vendt snuden hjem. Der er et kvarter til, han skal komme. Og jeg har cirka 2 kilometer hjem. Så det bliver en lille smule tight, men må den ikke vinde over det. Jeg ved godt, det er en kirkegård, men prøv lige at se den vej. Det er altså, det ser ret nice ud, som med solen. Altså, også hvad er det bare pænere i virkeligheden, det ved jeg ikke. Nå, han har ikke rigtig flyttet sig siden sidst, der står stadig et kvarter, og vi er hjemme om 5 minutter. Så jeg tænker, at for at få så mange kilometer som overhovedet muligt, så løber vi bare lige rundt om blokken derhjemme. Der er 400 meter, så det er afhængig af, hvor langsom han er. Og om han bliver forsinket, så kunne det godt ende med, at vi løber en del omgang derhjemme. Men først løber vi lige derhen, og så ser vi, hvor lang tid jeg har. Og planen ændrer en lille smule. Vi løber tilbage. Vi løber lige derude den vej, så nu løber vi den vej herinde. Så vi løber lidt slalom ind i kirkegården, fordi det er måske noget flottere herinde, selvom det er sådan lidt tragisk sted. Men vi løber herinde. Og jeg ved, jeg har 800 meter hjem herfra, så må jeg sige, når der begynder at stå 5 minutter, så løber vi hjem. Men der står stadig på et kvarter, så vi løber videre.
Og her kommer dagens tip altså. Hvis du er super tørstig, også lad os se, du har været ude at løbe om sommeren. Det er en super varm sommerdag, du har ikke noget vand med. Så kan du selvfølgelig løbe ind ved den nærmeste brus og købe noget. 2, du kan altså løbe ind på en kirkegård, fordi de netop går og vander. Der er så meget, der skal vande sig. Og der har de altså sådan nogle fætre her, der står rundt omkring, og det er jo rent drikkevand. Så det var egentlig lige, fordi jeg kom til at tænke på, at jeg er latterlig tørstig. Så løb jeg forbi den her og tænkte, det er sgu da et godt tip, det siger jeg lige. Og så tager jeg lige en tår også. Så er det bare at dreje. Det skal man selvfølgelig også huske, hvis man har taget sig den gæstfrihed og tænde for vandet. Og husk også lige at slukke det. Nå, lad os komme videre. Vi har mad, der kommer lige om lidt. Så skete der altså lidt, som I kan se her, 11 minutter. Så nu tænker jeg, at vi finder vejen hjem af. Vi har trods alt 800 meter, så det er en små 4 minutter. Så det passer nok skide godt det her. Nu har jeg fandme fået fart på. 6 minutter, og vi er ikke kommet mere end 400 meter, så jeg tror, det var meget godt, at vi løber med endnu, selvom der var 11 minutter tilbage. Nu er det nemlig kun 6, så jeg har fået lidt de hurtige fuser på. Hold nu kæft. Hvad er det også, jeg laver? Det er dernede. Vi bor under broen. Jeg har 2 minutter, så jeg kommer lige fart på her til sidst. Ej, der bliver rød nu. Ah, okay. Jeg må bare løbe over. Vi tager den over her. Så. Nå, snart hjemme. Ej, jeg tænker, vi når det. Jeg havde 2 minutter. Ah, det er løgn. Der holder den. Vi ser den. Det er stille. Hvordan er den? Det er den bil, der holder lige der, så. Hvor fik jeg fart på til sidst? Jeg tror, han er oppe, men jeg venter lige ved bilen, bare lige i forhold til, hvis han nu ikke er gået derhen, han bare kører. Så jeg venter lige, så ser vi lige, hvad der sker. Men det er altså sådan nogle biler, de kører rundt i. Det er sådan lidt, ja. Det var også svært, at jeg bare skulle gå ind i opgangen og se, om han er der. Prøv lige at åbne opgangen og se, om der er nogen derinde. Det er simpelthen også så irriterende, at de ikke bare kan stille det ude foran min dør. Altså, hvad er problemet? Det er 10 gange nemmere for mig, så skulle jeg ikke være hjemme på sådan et bestemt tidspunkt. Og her der er han. Ja. Camilla Nielsen, 32. Ja. Tak for det. Hej. Han var ikke oppe i opgangen, så det var heldigt, at jeg ikke gik det op. Så nu har vi altså fået vores mad for Marlies spoon. Det er lidt sjovt, når de kommer og afleverer det, så siger de altid Hello Fresh. Jeg forstår ikke hvorfor, men det kan være, at de bringer begge ting ud. Så nu skal den her op i køleskabet. Jeg skal op og have noget at drikke. Og så laver vi lige en status, når vi er kommet op. Det er lidt svært at pege med en kasse i hånden, nemlig. Lad os se, om Marlie kommer. Nej, lille mus. Hej, lille ven. Hej. Hej. Ej, hvor er du dejlig. Har du savnet mig? Ja, det har du. Åh, det har du. Vi skal ud og tisse også. Skal vi ud og tisse? Og uanset hvad, så vi går ind og gør det. Der er altid sådan en rumlyd her. Skal også lige have kassen med. Så. Nu kan jeg selvfølgelig ikke se, hvor min hund er. Marty, kan du rykke dig? Ej, det er godt. Det er godt. Sådan der. Det blev til 10,3 km eller sådan noget. Det var altså, hvad det kunne blive til i dag. Jeg tror kun, jeg har løbet 37 km den her uge. Og sådan er det. Nogle gange svinger det. Nogle gange har jeg meget sådan det faktisk. Fordi at til Berlin halv op til der havde jeg jo 3 uger uden så meget. Og så nu har jeg haft 2 uger, fordi jeg har et race næste weekend. Så jeg løber ikke så meget, men man kan sige, det er jo det. Man har haft grundtræning, den specifikke træning, og så giver man den gas, og så hopper man tilbage. Så jeg har en lille en, der sidder og gaber på gulvet, der gerne vil ud. Skal vi ud og tisse? Skal vi ud og tisse? Skal du med ud og tisse? Så kom, så kan vi ud og tisse. Og jeg fik sat alle madvarerne ind, og nu er jeg ude med Marlie Christine kom hjem. Lige det, vi skulle til at gå ud af døren. Så hun tager lige det sidste op. Så hun skal luftes, og så skal vi egentlig bare lave noget mad. Det er sådan set planen. Jeg tror bare, at vi skal slappe af det, hvad vi laver nu.
noget melon eller et eller andet måske til eftermad. Så uanset hvad, så tusind tak fordi I så med endnu en gang. Husk selvfølgelig subscribe til kanalen. Subscribe til kanalen. Smid videoen en like. Og så ses vi næste gang. Hej.